Jeg har allerede game, hvordan fanden joiner I så? Du inviterer os. Du kan sende koden til os. Jeg er forvirret. Åh, det lækker. Hvorfor lækker business-tur? So bad. Hvorfor er jeg en kvinde? Det gider da ikke være. Du er en Karen, mand. Jo, du er Marks kæreste. Hold da kæft. Det var ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Nej. Den tager jeg. Jeg giver mig selv mundkur på. Dong-gong. Ding dong. My city. Nam. Jeg er en luder i Dubai. Åh, jo. London is my city. Oi, bruv. 5 whoppers and 5 more whoppers. 5 whoppers and 5 more whoppers. Nå, jeg kan... Tak for skies. Tak for skies. Jeg køber lorten. Hvorfor køber du den? Syg. Han køber, mens det er billigt, og sælger, når det er dyrt. Køb det. Ja. Kom nu lidt. Nej, alle resorter. Wow, nej. Nej. Det giver mig war-flashbacks, det her ældre. Jeg skal bare Tokyo fuld upgradet, så ryger I på folk med hunden. Tak for dine penge fra jer. Økonomisk støtte. Ja. Altså, jeg har købt alt, hvad jeg har landet på. Men jeg lægger i overskud. Nej, jeg kan ikke engang købe starten. Der var 300.000 nemt. Åh, mand. Okay. Hvordan fanden er du i overskud? Hvad fuck har jeg gjort? Ja, tak. Paris. Og hvem er mon i Paris? Villa. Fy. Sutten, mand. My island. Bornholm. Let's go, man. Bornholm. Hvorfor kan jeg ikke søge den? Nej, du er fandme, der giver ham til Bornholm, jo. Fuck, det er dumt. Nej, sgu det. Jeg har næsten det er egentlig dumt. Det er jo, du snakker om, jo. Jeg vil bare til Bornholm. Milan, det er Italien, og Milano, det er Spanien. Der står sgu da Milano. Så står der Milan. Køb. Der står der Milan. Det er jo det samme. Nej. Jo. Altså, Leonardo, han er fucking italiano. Hvem er der sendte mig kys? Jeg sender dig ikke kys, jeg sender dig tomater, mand. Nej, for sødt, jeg sender dig fandme ingen, det er møsser. Åh, Las Vegas, mand. Jeg sætter dig ind i møsser. Nej, jeg har kun 1000 kroner tilbage. Åh, let's go, man. Ja, jeg får... En skid, altså. Ikke tænk på mig, jeg chiller. Berlin, man. Berlin. A little bit of all. Og så en bøl. Ja tak. Okay, man. Skal jeg bygge et hotel? Ja. Gør det, Ville. Du har mange penge. Det er ikke sjovt at være rødhåret. Jeg kan godt mærke, at jeg hygger mig på Bornholm. Ja. Yes, man! Kom nu lidt. Hvad fanden skal jeg vælge? Altså, jeg vil sige, at Paris kunne være et godt sted. Jamen, den har jeg jo ikke. Nå, er det... Nå, okay. Er det godt, okay. Ja, jeg giver den til Paris. Ja. Det kan være, det er en dum beslutning. Bare at blive på Lost Island. Man kan ikke komme væk igen. Chance. Escape from Lost Island, okay. Kom nu lidt. Roadhome. Ja, tak. Ej. Oj. Big Osaka. Baba pranks in big body burns. Osaka. Hvorfor er der ikke Zimbabwe? Onene, omemememem, onchumememem, omemememem, osas. Osas. Åh, nej, mand. Take my money. So? Change. Kom lidt. Nej! Hvad så? Rip. Bozoven. Altså. Ville han er lidt foran et broke. Fuck det shit. Du må gerne lande oven på min, der er ikke noget der. No. Ville er så rig, at han betaler 2 gange. Det er alligevel imponerende, Ville. Sip. Jeg er fandme ingen, det tjøser med dig. Snilt. Ja. Hey. Ja. Så, hus. Okay. Hus forbi. Hey, Karen, hvorfor har du købt Beijing? Beijing? Beijing. Beijing. Hvem skal jeg måtte slukke for? Nej, eller Freja. Freja. Nu synes jeg, hvis jeg gør det... Okay, Freja. Okay. Freja, du må ikke til de fattige. Ikke til de fattige. Nej, jeg slukker sgu da ikke for din, mand. Du er ikke noget for din. Nej. Og nej. Ja, fucking taxa, mand. Don't get it twisted. You will lose. Get it twisted. Start gambling. You will win. Lyk. You will win. Always win. I am rich. Der er ikke noget. Millionær. Ja, ja. Chance. Okay. Chancen i branchen, bros. Ej. Det er meget dejligt. Åh, fanden, jeg tog det ikke med fødselsdagen, jo. Shit, ikke med fødselsdagen. Shit, ikke med fødselsdagen. Go straight to the World Tour Square. Ej. Hvad er det? Oh. You can use the plane on your next turn. Jeg tror, jeg skal lande på din mor. What? Nej. Susi. Jeg skal altså have opgraderet Paris. Nu skal jeg lande. Hvem er i Paris? Ja, hvem var det, der var i Paris? Roulette. Du skal rulle, Ville. Jeg kan hente en pakke. Nå, jeg skulle da. Ville han tænker. Du kan hente en pakke? Ja. Nu? Ja, åbenbart. Det var fandme da sent. Okay, what the flip. Ville i Paris. Tak, så selvom det er 2 dage for sent. Så lykke med de 35. Tokyo. Kokyo. Nå, Nokyo. Hvad siger I? Fandme der en, der hører, hvad så? I må gerne have den på min. Oh, hell no! Jo, nej, jeg går top på den. Broke. Brokes. Oh, let's go, jeg er i Paris. Så cool, har du tørmænd? Ja, tak, mand. Nu er Freja i Paris. Hold up! Hello! I'm gonna say it. Gik jeg meget, mand. Jesus. Nej, det gider ikke. Hvem er det, der laver et eller andet? Nej. Hvad? Der er et eller andet, der twister et eller andet plastik. Get it twisted! Get it twisted! Get it twisted, you will win. Okay, her er vi. Ja, tak, Sandman. Ja, man skal bruge til de fattige. Rum. Tequila. Ja. Yep. Bailey. Ej. Pizza. Ni hao. I pizza? Jo. I pizza. Jeg elsker pizza. Jo. Nej. Jeg var gone by. Det må jeg gerne lande på. Vildt, det skulle da fandt. Ja, okay. Hvad kan man egentlig få for 2 mil? Hvad kan man egentlig få? Jeg kan købe et hus. Det er jeg glad over, skulle du sjov dig. Med Shanghai. Hvis det lige lander om på lyren, så er jeg glad. Ja, vi skal sgu da til Sydney, mand. Ja, vi skal. Ja, vi skal så, mand. Ej. Ej, det gider jeg faktisk ikke. Der er... Hvad er der for nær, ikke? Jamen, økonomien rækker ikke lige nu. Du er der 750.000. Det er ligegyldigt. Åh, da. Ej. 3 mil! Ja, I må godt lige lande der. Ja. Og du er i Paris nu? Ja! Hvem er i Paris? Paris. Udtag lige lejren igen. Lejren? Lion? Fuck, jeg sparer en lion bare, mand. Det der lion? Lion. Ja. Vilde! Nej! I'm broke, baby! Ain't got no money! Bullshit. Hello, bankerot! Rot! Fuck, mand. Der er vist en, der tager fra de fattige, hva'? Hvordan har du det med det fra, Dragon? Stjæler fra de fattige, mand. Ja. Ses på Twitter. Ses på netter. På netter? Jeg cancer dig på Twitter for jer, Dragon. Mm. Jo. Heisen. Åh! Oh! Oho. Wow. Oh. Lad nu på min fucking ting, altså. Nej. Hvorfor skal jeg også lige være så uheldig at lande på Firedragons 3 millioner? Bare ting. Det er ikke fair. Ilddrag, nu stopper du simpelthen. Nu nej, det skulle da ikke Ilddrag, det skulle... ja, nej, Ilddrag, det skulle så stoppe. Ej, hvorfor lader du ikke om på Osaka? Osaka. Din dumme julekat. Nu kan jeg købe hus i Hamburg. I Hamburg. Det er fransk, så du skal stønne on. Det er on. Er sådan. Ej, det er on. Det er ikke on. Ej, vildt. Det er jo rigtigt. Halle, jeg har fransk. Jeg har fransk. Det er on. Oh. Leon. Leon. Altså Leon? Ja, yeah, Leon. Så er det ligesom en bil, jo. Det kan jeg bare sagt. Nej. Leon. Åh. Leon. Nej, det er ikke så meget det. Det var jeg er glad for, at jeg ikke... jeg er glad for, at der ikke er strøm på. Åh. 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 Lige åh. Åh. Mere underholdning af V2, er det for sjovt det her. True, man. Abe har for mange penge. Åh, Abe. Jo. Du har fandme om at lande på Osaka og sidder og bruger penge. Ligesom dig. Er det ikke sådan, den går? Hvorfor lander jeg på Osaka? Syg! Er min fraværsårsag på søndag? Nej, jeg har sgu da den der. Giv mig dine penge! Hvorfor kan jeg ikke... Ses. Ej, Freja. Hvad siger du, Ville? Jeg har ikke hørt dig, fordi du broke, mand. Ja. Jo, jeg snakker kontanter herovre. Okay, mand. Ja, okay. Skal jeg bare lige op af kyberen? Okay, vi må ikke få kyberen. Nej. Ilddrag, så ved du godt, hvad der foregår. Nej! Nå, jeg troede, den dog sejlede. Tyy! Gå i huslejme. Eller i. Ja, ja. Ja. Paris. Nu er jeg i Paris. Ja. Hvem er Paris? Er det jo sådan et spørgsmål? Er det Abe i Paris? Men hvad? Hallo? Hallo? Men hvad? What? What? Sass. Åh, tak for donationen. Så fik jeg endelig modløn, mand. Kom nu lidt. Okay, dude. Woohoo! Hvad? Okay, jeg køber alt, hvad jeg lander på. Har I råd til mere? Nej! Det var meget nemt, faktisk. Ja. Sevilla. Sevilla. Mavilich. Zulul. Så. Hollywood Studio. Fedt, mand. Ildram, nu skal vi lande på Kyberen, eller Cyberen, eller hvad fanden der står. Cyprus. Cyprus. Så Rus. Ej. Freja. Nej, det er Freja, der gør det. Nej. Syg! Nej. Det er penge. Så nu kan Freja drikke ikke mere stjæl for de fattige. Ja, og så. Hvad må han få? Nå. Ah. Rebozo. Vegas. Biggest. Nice. Nice. Nice cook. Nej. Hold. Ad skat. Nej! Jeg skulle have samlet sukker, men det kunne jeg ikke engang. Er du ikke Bangkok nu? Nej. Nice. Nice. Giv mig dine penge. Jeg har hele 44.000 stående på min bankkonto. Yes. I mit navn. I mit navn. Jeg er stadigvæk i chok. Kok? Jeg er stadigvæk i kok. Jo. Jo. Nej! Nej. Åh, jeg kan lige kompensere start, mand. Tak for din penge. Ja, for helvede, mand. Jeg fandme blanke råd her. Køb den, Ilddrag, godt! Din dumme idiot! Helt dumme original! Ah, gambling. Get addicted. Yes. Rip. Ah. Let's go. En gang imellem, jeg kan ikke Emilie Kierlinge fra her, hun sejde ding døjt med julekasse. Hvad fanden? Og jeg troede, jeg solgte alt, mand. Ej. Ja tak, ses med dig. Din dumme idiot. Igen! Ej! Oh no! Du fandme broke snart, Freja. Ja. Ja. Jeg overlever. Hvad når du? Jeg bliver bare ved med at lande på ting, jeg ikke kan bruge til noget. Ja. Hvad helvede? Hvorfor? So bad! Ej, jeg kan ikke bruge det her til noget, jo. Og så... Street... kom nu lidt, mand! Tak for pengene! Roll! Yes! Rolling Stones. Ned på nice med dig. Okay. Yes. Fuck, du chiller, Jax. Økonomisk uafhængighed. Sådan en dag, bror, mand. Øj, det er mig igen, mand. Jeg sover i timen. Nej! Jo. Giv mig dine penge. Nej, det kan ikke passe. Nej, jeg har vundet 7 millioner. Jeg hader det fucking reklame. Jo, det er din egen. Jeg tror, det var min. Yes, mand! Du lader på din egen. Det er fandme dyrt. Fuck sake! God damn. God damn. I'm not gonna survive this. Give up a city to any opponent. Hvad? Giv please, giv den til mig. Please. Giv den til mig. Ej. Please. Tænk på alt det, jeg har gjort for dig. Ja da. Gav du det til abe? Ja, til dig, din abe. What the fuck? Jeg har ikke fået nogen penge. Nej, men det er fordi, du fik øen jo. Oh my god. Ej, det er kraft. Jo, Gio. Ej. Og Tokyo Drift. Cocky Rift. Cock Drift. Cock Drift. Oh. Nej, jeg gider ikke lande på Chicago. No. Let's go! Oh no! Please. No! Nej, fuck. Banker rundt! Ja. Nej, hvad fuck er det, du? Fuck, jeg chiller, mand. Ilddrag, du skal vinde. Yeah. Kyberen moment. Se, du har allerede fået 25.000. Invester de 25.000 i ejendommen. Se. Nu. Du kan godt, Ilddrag, jeg tror på dig. Kan du ikke lide den væg? Nej, det var en ret dum investering, fordi hvis du... Nå nej, okay, du kan sælge ud selvfølgelig. Se, Ilddrag, det er helt sindssygt. Jeg er stadigvæk i chok. Men det er da også kedeligt, når I lander på jeres egne. Hvorfor altså... lander du hele tiden på Chicago, Jax? Ja, det ved det heller ikke. Du har landet, altså hvorfor de spiger ud. Det er fucking snyd. Just det har været tømme. Hvem er i Paris? Der er kun to tilbage. Paris. Hvem må det er? Hey, baby. Hold op. Monopoly. Nå, det er fordi, hvis jeg også får Tokyo, for eksempel. Ja. Ildrag, nu skal du være oppe på duberne. Ja, ja. Landen på Paris. Hvorfor? Hvad laver du, Ildrag? Hvad? Det er fint, det her. Jeg er styr på det. Okay. Er det en borg, jeg bygger? Rockerborg. Oh no. Baby, Rockerborg. Rockersvinene. Hårdt savner rockersvinene, mand. Ja. Så. Please, sig du går bankrupt. Okay. Kom nu lidt. Nej. Du sparer bare, hva'? Du er så skide heldig, du er. Ej. Ja tak. Kom lidt. Jeg skal vinde vores timerlokken henne. Nej. Ja, det er easy. Det er easy, Ildrag. Det er easy. Hvad fuck er det åndfærd noget, mand? Du har stadig 1 mil tilbage. Så... Vegas. Ja. Oi, brof. Oi. London is my city. Oi, mand. Om til Birmingham. Oi, fam. Oi, fam. Kom til Birmingham. Chatting. Det er da noget værd lort. Syg. Åh, jeg fik et sur i øjet. Friendly fire! Au. Så for sødt. Kom nu, Vegas. Ja. Det er så spændende, det her. Okay. Nemt. Please. Ash was right, but they gave me clown juice. Ja. Hvad må det blive? Hvad fanden? What the... boy. Vi holder den på Vegas. Velkommen til Bornholm. Tak. Chang! Så. Ej. World Tour. Badgest. Ja, tak. Så har vi vundet. Så har vi vundet, chat. Så har vi sgu vundet. Cobium. Så har vi sgu vundet. Det er fandme lækkert. Kæft, så har vi vundet. Nej! Ilddrag, han har vundet! Nej, jeg kan ikke rejse til det, hvis den er købt. Pis. Yes, man! Nej, man. Det er fandme egentlig fair. Nej, det kan ikke passe. Jeg har vundet 7 millioner. Hvorfor skulle jeg tage Shanghai? Jeg ved ikke, hvad man... Det er mærkeligt. Jeg tror det, er, fordi I tror, du får Monopoly, men det gør du bare så et. Nej, man skal hele rækken. Ja. Der er altså noget, I har misforstået. Fuck mig! Hvad mener du? Yeah. So bad! Det er, hvad man får for ikke at lande på Shanghai. Please, Dave. Du kunne skaffe 3 mil nemt. Nej. Del 3. Bare tryk på automatic sale, så skal den nok gå. Nå, ja. Fuck din familie, mand. Holy. Fuck dit stamtræ. Jeg landte jo ikke engang på den. Det var det der lortechance. Den der. Look how the chair flipped tables. Yes. Der var ikke noget streamer nok i dag. Nå, hvor heldig. Karma for at tage Shanghai. Shanghai giver ingen mening. Nå. Hvad fuck mener du? Hvorfor får du lov til at få det der? Du er rødhåret, det mener jeg. Det er ikke sjovt at være rødhåret. Det bliver 90.000. Hey, Ilddragen smørfer, mand. Det er det, I køber sakker af ham. Det er dumt. Oh, somebody's quiet. Tak, mand. Hvad fanden? Wee. Oh, man. Så, du må gerne lande på Osaka igen. Så snakker vi. Ej. Åh, det er millioner. Det må være løgn. Jeez. Det er løgn. Har jeg vundet? Åh, det er millioner. Det kan ikke passe. Det er lorten. Hvis du lander på Doakart. Hæft, der er mange advice indies i chatten. Hold op med det. Ja, chatten er bare bedre. Leon. Ser det, Leon? Ja. Leon. Så fandt man op i det. Woohoo! Jeg skal lige have din Dubai. Kæft, det er kedeligt at være banken åben, mand. Kan jeg stadig kaste tomater? Det kan... Jeg har ikke nok guld, mand! Ej! Nej. Jeg kan lave sådan her. Nej! Den er nasty, den her. Nej, jeg kan... Sådan der. Stik os. Hey. Nej, jeg har ikke nok guld. Nej, hvad fanden? Hvorfor? Hvorfor får jeg kun lortekort? You're straight. Oh, bad. Skat er noget, de fattige betaler. Det er derfor, du skal bare købe Shanghai, så stopper du. Shanghai er svaret. Jeg stopper også, hvis Fire Dragon lander på Dorka lige nu. Jeg kan ikke bruge det Monopoly til noget, jo. Det er bare... Please. Lander du fucking meget på championship. Hvad f***? Du får kun gode kort, din lille luder! How dare you? Åh. Ja. Ej, hvor er jeg done, mand. Er du done i branchen? Nå. No. Okay. Granada. Yes, kom lidt. Jeg synes, der bliver meget grønt. Ligesom på Mr. Green. Ja, det lander du fandme på Saga, der sender dig til månen. Okay. Det er hvem, der er i Paris. Ex i Paris. Paris. Oh. Det har spillet over en halv time. Ja. Jamen, hvad mener du? Ja, det er stabilt. Hvad fanden? Hvad fuck er det for nogle lorte? Altså, jeg får kun dårlige ting på den chance der. Du er sød, eller hvad? Actually morning. Jeg har ikke fået én god på dig på endnu. Du har fået escape? Slænder du ikke det der hus der? Nå. Det der Duaka. Se, posere. Ooh. It's kinda good. Fanden. Tokyo is gone. Det var en skrøne. The Tokyo incident. Oh. Monopoly. Wowie! Monopoly? Jo. Nu er den lige på Saga, så er alle glade, ikke? New York. Så på Saga. Ja. Hvad mener du? Hvem var det, du med? That's funny. Sælge din durka. Sælge. Where? Nej. Cargo. Jeg er da også max uheldig med alle mine fucking chances, mand. Du får bare gaver efter gaver, mand. You mad? Okay. Mad. Lad nu på Saga, mand. Det er dejligt. Det er dejligt. Så for sådan. Nå, pis. Oh no. Altså, hvad fanden? Oh, hell no. Oh, hell no. Jeg kan så ikke få en linje, når du har en niece. Nå, det var nu noget, jeg kan bruge. Jakob. Det er da noget værd pis. Julemanden. Jo, julemanden. Stop. Hvorfor lander du aldrig på nogen af mine, mand? Bare bedre. Det er fordi, du ikke har nogen grund. Du er sådan en flad fetchespænder. Ja. Nå. Hvorfor er det kun 6 millioner? Du kunne da bare have taget den på den igen. Nej, åbenbart ikke. So bad. Men 6. Jeg kunne nemlig ikke sætte den på igen. Please Milan, please Milan. Nej! Ej, jeg skulle have Milan seriøst. Hvad er det noget pis? Milan. Min bror, man bare spise. Vi er fra Milan. Hold op, jeg kan da helt nå at tage en lur. Ja. Åh. Hvorfor det har været 40 minutter, det game her? Så verdensrekorden. Shield. Ej. Shield. Det er lidt fuck, hvis han lander på Milan nu. Milan. Det hedder sgu da Milan. Milano. Det hedder Milano. Du lander heller ikke på nogen af mine, din fucking... Du lander heller ikke på noget af mit, din fede pik. Så er der til Milan. Jamen, det er altså fucking rigtig lort at spille her, mand. No. Okay, Ildrag. Så traveler du til Milan. Okay, dude. Okay, Ildrag. Okay. Jesus.